Skal man så have et eller andet her, så man kan gå ind i lavaen? Nej, der er ingen, der er så dum at gå derind. Udover dig. Okay. Halløj, og velkommen til den her video, hvis jeg kan finde ud af at ramme her, fordi... Jamen, der er en delfin, jeg som... Nej, lad nu være, jeg kan jo ikke... Hvordan skal jeg ramme det hul her, når jeg er så hurtig? Nej, så næsten, jeg er der lige. Så, nej. Eller ikke, sådan, nu er jeg der, skide godt. Okay, ja yeah. Velkommen til. I dag, der skal vi simpelthen bygge en shop. Fordi at offcam, jeg har vist lidt af det sådan i sidste episode. Der var I sgu ved at lave en creeper farm. Og den er simpelthen herinde. Jeg ved ikke, skal når hvis jeg lige gør sådan her. Åbner der. Nej, det skal det ikke noget ved. Så man simpelthen ser, der er sådan en minecart, der kører rundt og samler en masse gunpowder op. Så er der en masse lag heroppe, hvor der er en kat inde på hver. Der er også batser. Spændende. Hej med dig. Nå, som samler dem op. Ej, hvad er det, jeg prøver at sige? Katten skræmmer creeperne ud over kanten, så de falder ned på de her magma blocks og dør. Så nu lukker vi lige der ind, der er en creeper, der lander lige hernede og springer i luften. Det gider vi ikke. Så de kører ind her. Og så redstone, det har jeg ikke meget forstand på, så det var iskud, der stod lidt for det. Den her, den kører rundt. Den kommer ind her, så kører den rundt. Og så er der noget med, at den her detector rail, den detekter, om den er fuld, minecarten. Hvis den er det, så gør den sådan, at lige nu, der fortsætter den bare den her vej. Men så får det til, den der, den drejer. Ups. Jeg tror, jeg udlagde den. Jeg skal lige sgu til at... To sekunder. Det var sådan der en ven, ikke? Jo, det er rent nok, det er rent nok. Det er mig, der. Så jeg troede lige, jeg smadrede noget. Det havde jeg ikke. Nu er han helt forvirret. Der er ikke sket noget. Jeg troede, det er en ven forkert. Men den der rail der, som... Det skal... Det skal du ikke. Nå, den, den detekter... Nu kan jeg ikke lægge ud, hvor fanden jeg er kommet til. Oh my god. Oh. Ja, så. Den detekter, om den er fuld. Hvis den er det, så drejer den der rail sig, så den går herind og læser af. Så alt det her gunpowder, det kommer ind, og så rører det ind nogle chestes, som vi har herover. Og der er ikke rigtig noget lige nu. Der er lidt heroppe. Det er en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Jamen altså, ved ikke. Og da, jeg ved ikke, hvorfor man skal med caps. Så af en eller anden grund, så vil den gerne lægge nogle gunpowder her, og så smider den halvdelen derned og halvdelen her. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Men vi har simpelthen så meget, at nu er så tom nu. Det er fordi, vi vil bygge en shop. Det er lidt spændende. Det får lov til at se i den her video, hvordan mig og Isco, vi bygger en fin gunpowder shop. Og jeg fandt sådan et billede på nettet, som jeg synes, det ser meget sødt ud, og så bygger vi lidt ud fra det. Uden sådan at ligne fuldstændig, men minder lidt om. Yes. Så der er masser af gunpowder. Jeg fik et chok. Det gør vanskeligt at have noget, fordi jeg tror, der er en creeper lige bagved mig, der vil springe i luften. Men det er fordi, de står og tager skade på de her bankmanbloks der. Ja. Og du har solgt lidt i smug, kan jeg høre. Ja. Hvor meget har du solgt? Jeg har solgt, så du får 7 diamonds. Det er jo en del. Jeg er lidt bange, Isco. Hvorfor er du bange? Fordi ude foran mit hus, der er noget, der ligner en gravsten. Okay. Det lyder hyggeligt. Ja, og der står muligvis reserveret til kønne. Og mit umiddelbare kæt, det er nok, at det er en ufi. Det tror du alligevel? Ja, det tror jeg. Han er meget gerne have dør. Det er meget godt gæt, egentlig. Ja. Han er meget gerne have dør. Ja. Det kommer ikke til at ske. Ikke forløbe. Sætter det sådan ned på jorden, så det ligesom flyder lidt ind i det der mycelium, som bliver til græs. Og så bygger vi en raket med sådan en stillas ved siden af, hvor man så skal gå op af stillaset for at komme ind i raketten. Ja. Og så kunne man gøre et eller andet med, at betalingen, at det kommer en hopper, som måske dropper ned igennem, som vi kan tage. Eller det ved ikke, det må vi finde ud af. Men jeg tænker, vi skal bygge en anden form for raket, og så sådan en stativ til. Og så meget en kort, sådan der zombie pigments lige ved siden af. I skal ikke kigge sådan der på mig, jeg gør jeg ingenting. Altså enten ikke, jeg tænker, enten så laver vi den her, ikke? Ja.
Ellers så laver vi den herop. Og ellers så laver vi den herovre. Herovre bagved. Man kan godt stille den. Er det for langt herop måske? Jeg tænker, det er lidt langt væk, er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lave den her, hvis det var. Ja, men det er godt meget pænt. Ja, det er godt. Det synes jeg. Nej. Og vi skal have noget mere. Har jeg været at spille med to stakke? Ah, nej, ah, nej, jeg har en. Jeg har en stakke nu. Altså, raketten kan vel næsten være inde på det her, eller hvad? Ja, det er nok ikke langt fra. Må jeg kunne bygge sådan en fin bog, eller hvad, det skal fortsætte sådan en lægtørn. Ja. Så skal det her jo også være lidt pænt. Du kan bygge raketten på det her, og så se på stativet bagefter. Ja. Ja, lad os starte med raketten, så vi vil også se, hvor lang stort stativ skal være. Hvis raketten er her i midten af det her. Ja. Mm. Hvor stor skal indmaden være raketten? Ja, det er et godt spørgsmål. Så her måske. Og så er der nogle ben, der går ned. Så hvis du laver en 5x5, ikke? Ja. Nu gør jeg lige det der. Så måske med nogle både kanter. 5x5. Ja, men vil du så ikke have lavet sådan, at den ikke er fuldstændig firkantet? Jo. Det var så også bare lige sådan. Nu... Ja, hvordan gør vi så det? Inden så skal du have den større, eller så skal du kappe hjørnet. Jeg tror, vi skal gøre den større, for at der er så plads derinde. Jeg kan give noget flyve så. Præcis, sådan der. Okay, så... Sådan her, eller yeah. Hvid blok der i midten. Ja. Det var så en højere op, jeg havde tænkt mig. Så ville jeg sætte benet derop. Så kan du bare gøre sådan der. Nå, ja, okay. Jamen, det ser måske ikke... Jo, men så hvis jeg... Ja, okay, det skal... Jeg tror, den skal stå, den skal ende sådan... Går det bedre, hvis den så får lidt mere... Går den skal være lidt... Jeg prøver lige at lave på bål. Ja, prøv at gøre det. Jeg går den skal være lidt... Jeg har ingen idé om, hvad man højere op. Men... Det er tre logs, et stykke kål, og så sådan en pinde i sådan en trekant ovenover. Prøv bare lige at bygge den lidt højere, så må vi lige se. Så skal det vel også være noget vindueværk, det må vi lige finde ud af. Hvor det ser godt ud hen. Er du ved at suffocate? Jeg sætter lige til mig selv. Det er også hyggeligt nok. Så det der ser sgu da... Altså, det går den forkerte vej i røgen, ikke? Men... Jamen, det tænker man nok ikke så meget over. Men så kan det godt være, at det skal være noget andet her. Altså, de nederste blok her skal være noget andet. Ja, det kan godt være, de skal være... Ja. Det er lidt sjovt, at de går igennem indstående. Ja, og det er ligesom stopper ved det andet. Jeg tror, de går igennem, hvis der er en blok lige over dem. Ja, det gør de nok. Det er det. Så hvis man... har du noget sten på dig? Det har du ikke, vel? Nej. Ja, den skal... Oh, det er forventeren forkert. Okay. I got this. Oh. Okay. Jeg har nok lige fjernet den der midterblok, glemmer jeg. Åh, det er fedt. Og den skal også en længere hen her. Du. Og så du. Ja, og så måske et par gule blokke ud af den eller sådan noget. Ja. Yeah. To gule concrete, eller to rød concrete, en af dine. Ja, noget i den stil. Jeg prøver lige at sove. Ja, så du tror stadig gul vil være bedst, ikke? Eller tror du rød med flammer vil være bedst? Hvad med orange? Det er det også. Det tror jeg måske, der er bedre. Jeg vil stjæle noget rød farve for at koge. Ja. Sådan her, jeg prøver at se. Det her er ikke pænere. Jeg tror det er pænere sådan her, okay. Kan man godt sætte ild på siden af dem? Nå, det kan man ikke. Skal det være loks, hvor man kan det? Det tror jeg det skal. Det kan vi bare ikke. Det ser ikke dumt ud, hvis vi sætter loks. Hvad hvis vi sætter en lava source, der falder ned fra? Og så måske bare sætte et eller andet i vejen her, så man ikke lige går derind. Hvis du sætter en lava source der, hvor så lader den falde ned oven på bålet. Ja, eller ja, der, ja. Det kan du godt prøve. Ja.
Okay. Hot stuff. Der er lige... Får lige en achievement. Hvad hedder det ikke engang mere, det hedder, hvad hedder det nu? Advancement hedder det. Det er alligevel vildt nok det første ord endnu. Ja, jeg har jo bare ikke lige samlet det op. Så det kan godt være, det er lidt farligt, ikke? Ja. Men vi kunne godt bare sætte sådan ild et sted, fordi hvis vi sådan... lige har landet der, ikke rigtigt, så er det sådan... Nå, ja, sådan rundt om. Ja, det kunne man godt. Ja. Det er lidt farligt, men... Ja, lidt. Det gør ikke særlig ondt, jo. Nej, det gør det ikke. Der er ikke nogen blaze rods. Må jeg have. Jeg har også bare lidt lille realismeindblik her, ikke? Ja. Hvis vi lander på månen, ikke? Ja. Så tyder jeg på, at der er stativ. Ja, ja. Nu... Men så, altså, så kan man sige... Ja. Jo, lidt. Men det er lige meget. Det er lige meget. Det er lige meget. Der vil jeg sige en stige. Det vil nok være mere sandsynligt. Ja, men nu... nu ja. Det er jo nok ret i, sgu. Men det er lige meget. Det er lige meget. Det er en bedre idé. Det er det ikke, det ser pænere ud, tror jeg. Har du blaze rods? Du bruger blaze rods til at lave indwards? Ja. De der lys source der. Hvordan laver man dem? De der chorus fruit, eller hvad de hedder. Jeg også ser på, at man bare skal sætte sådan en ovenpå. Hold kæft, du mange kister. Ovenpå sådan en... hvad hedder den? Wait, hvordan kommer man ned her? Kan man ikke det? Ovenpå... Ovenpå blaze rod, ja. Blaze rod, det må være her. Holy shit, mand. Okay. Nå, hvordan fanden kommer man ned her så? Den er god. Den kommer når den er modsat. Ah. Tror det er jeg... ikke sådan, man gør. Nå, nu gør jeg sådan her. What the fuck? Hvad leder du efter? Blaze rod. Jeg kan godt. Har du ovne? Åh, oh, ja. Eller jeg har mit kæmpe fødnes ting. Du lægger bare dit chest der lige ned, mig. Smelter det? Hvordan fanden gør jeg? Okay, så jeg går ned her. Ja. Wee. Og så herind. Og ja, hvad så? Lægger du i chesten. Og så går du helt ned eller? Længere? Okay. Går du herned? Åh, oh, jeg får forkert vej. Yes, her. Og så lige om lidt, så kommer det. Du får meget fritid, Isko. Næh. Omvendt. Ja, omvendt. Okay. Hvis du tager den her, så går du altså opad. Åh, for satan. Ramt, når der er ramt, når derfor. Okay, jeg tænkte, hvad fanden skete der der? Det giver også lys. Det er rigtigt. Faktisk så skal du skal helt herud, for at det kan spore ting. Og der kan ikke spore nogen ting alligevel. Nej, det er rigtigt, kan du. Mushroom, nej. Det er mushroom. Det lyser faktisk meget godt til dig. Ja. Men tror du, det her det er pænere, hvis man... Kan man gøre det med polished andesite? Det bliver lidt mere clean. Er det pænere? Ja, det synes jeg, det er. Ja. Ja. Good. Men skal man så have et eller andet her, så man kan gå ind i lavaen? Nej. Der er ingen, der er så dum at gå derind. Udover dig. Okay. Jeg tæller heller ikke. Hvornår stopper jeg med at brænde? Hallo, skal jeg se at finde vand? Jeg har vand, hvis det er. Hallo, så skal du lige... Hvad? Tak. Okay, så stopper du bare ikke tak, med at brænde. Tak. Jeg mister jeg sgu en halvdel af mit liv. Skide godt. Okay, så alle andre ud over mig, at det er nok. Okay, ja, så skal jeg... Fordi, altså, især når vi også kommer til bare lige at tilføje sådan nogle flammer herovre omkring, så er der endnu færre, der går derind. Ja, det er rigtig nok. Du skal være ind over bjerget herovre. Jamen, så... Ja, men... Typisk folk ser den dernede fra, ikke? Ja. Så altså, tænker, herovre, ja, det er nok rigtig nok. Så dækker du bare det der vandhul til. Ja, ja, det er nok meget god idé. Jeg skaffer lige noget mere indstående. Men hvordan mistede jeg min vandblok? Tog du min vand, eller hvad? Det er stadigvæk. What? Jeg er ikke samlet op. Det forsvandt bare på min skærm. Der er masser af rød farve. Det er ligesom, det er umuligt at finde det hos dig, hvis man ikke ved, hvor du ligger. Det er rigtigt. Hvordan, hvor har du gang concrete powder så? Concrete powder? Er ikke det, man... man skal selvfølgelig lave det. Gravel og sand. Det er rigtigt. Jeg laver noget concrete. Man kan ikke få concrete powder, der ikke er farvet. Nej, det er rigtigt. Hvad har jeg gang i? Jeg skal selvfølgelig lige lave det om til concrete først.
Den er sjovet, men jeg tror, det går nok godt, ikke? Og lige lidt vinduer så. Ja, måske et eller andet kan man... Altså her. Ja, der er der en blok længere ned. Prøver vi lige her, så må vi lige få se. Lidt bedre. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det synes jeg faktisk, er meget. Ja. Sådan det lige sådan gør det ikke sådan sammen, så er det alligevel sådan... Ja, det synes jeg... Er det det? Kunstnød, der skal jo ikke være særlig meget derinde nu. Der skal bare være en mad. Ja, true. Med nogle kister. Et par shulkeboxes eller kister eller noget. Ja. Og lys også. Og så det betaler også. Det er nemmest med shulkeboxen, så kan man bare tage shulkeboxen og fylde den op og sætte den tilbage. Det er rigtigt. Sådan, det ser ikke bare lidt mærkeligt ud. Nej, det går ikke så dumt. Jeg har ingen idé. Jeg har ingen andre inde. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Fancy, hvad? Ja, men så hvis man sætter mig sådan imellem her, så kommer der sådan en mærkelig en der. Det er ikke så pænt. Så der, ja. Man kan... Nu ser det ud, hvis man gør sådan der. Den ligger der ovenpå. Ja, ja, det er selvfølgelig. Ja. Kan man have en eller anden blok der imellem? Det er fedt, hvis det er sådan stær. Ja, nemlig. Hvad skal jeg gøre sådan her? Det går jo det så pænt ud, hvis man gør sådan her. Nej, det fungerer ikke rigtigt. Den sidder jo ikke. Ja, eller det er sådan, at det er sådan... Jeg tror, det er okay. Ja, det ikke? Jo. Det giver for noget lys. Plejer de ikke at være lyserøde, de der? Det tror jeg sgu ikke. Eller jeg synes, de plejer at passe sammen med det der pø. Ikke det, det hedder? De der mærkelige blokke der. Så rart. Skal vi gøre ligesom i virkeligheden, hvor den sådan laver sådan en støtteting ind på raketten? Det er det, jeg tænker... eller det kan man lave med, hvad hedder det... Hvad hedder de der... iron bars. Der. Tænker jeg. Det kunne man godt. Og når man sådan kommer flyvende ind, så synes jeg, det ser meget pænt ud indtil videre. Det er dejligt. Ja. Der mangler lidt mere lysen over det hele, men det er bare sådan noget ild under noget kring. Eller noget glowstone eller et eller andet. Ja, det kan godt være, det også skal være smooth. Ja, det skal nok også være smooth stone. Så måske... Gør sådan her. Vi skal også lige finde ud af, hvordan man kommer derop. Ja, det, ja, det skal nok finde ud af. Det er jo bare at lave en stige op. Men det er også bare lidt kedeligt. Det er lidt mærkeligt. Ja, kommer det ikke så lidt mærkeligt ud med. Så kan den så køre her. Så kan man lave en stige der. Så måske lige fjerne dem her ind i os, for så går det så dumt ud. Jamen, det kan så ikke være... hvordan kan vi sætte det? Så skal... Det er fordi, jeg tænker, hvis stien skulle gå ind der, så skal stien gå her i stedet for, eller sådan noget. Nå, at vi fjerner bare den der. Jamen, det er godt lige de der støtte, det er pænt. Så skal stien bare gå op sådan... Ja. Eller et eller andet. Det var lidt mærkeligt. Jo, lidt. Vi kan også bare gøre det op i toppen. Ja, præcis. Så skal man måske... Nej, der er ikke, det kan vi lige lave. Ja, sådan der, det er faktisk meget pænt. Skulle de støtte os, det ville være hernede et sted, så vi kan sætte dem her. Sådan der. Yeah. Ja, det er faktisk meget pænere. I like it. Så synes der mangler noget, men der kan man selvfølgelig måske få nogle af de her end rods, på en eller anden måde. Yeah. Får lige noget. Og du vil forbinde den med dem der, eller? Ja. Og det går faktisk op. Det ser faktisk meget fint ud. Ja, det synes jeg, og så giver det lidt lys. Prøv lige at se pause der. Jo, det kunne faktisk være meget godt lige. Ja, så gør vi det. Jeg ved, man kunne farve de her intros. Farve dem? Jamen sådan, ja, så kan man bruge dem som sådan nogle, jamen sådan ja, nogle laserstråler. Hvis vi nu lavede dem røde, for eksempel. Det ville da mega nice. Jeg kan høre Phantoms. Yes. Jeg sover, kan jeg få lov til det? Nej.
Det skulle man tro. Jeg tror, at de angriber den første, de ser. Men fordi jeg har sovet for nylig. Der er spawnet en wandering trader om på mit hus, Cisco. Hvis det er, at du skal tjekke, om han har et eller andet... jeg synes altid, det er oven på hus, de spawner. Oven på dit hus? Ja. Okay, det er et specielt sted. Meget spøjstet. Har han noget spændende? Jeg altid bare... vi kan lave det. Altså... Nede under gulvet der er der en sådan der er sådan nogle lidt ekstra plads, der kan vi bare lave reservelager nede, hvis det er. Når vi skal til at gå helt vejen tilbage og hente. Man har, okay, ja, vi har lige en del. Jeg kommer lige over. Det er ikke pænt, hvis du flyder den her chokobus herovre. Jeg tænkte bare, det sådan i midten. Men jo, det var da godt. Gunpowder ting. Ja. Og så trykker du shift, og så dobbeltklikker du bare på et gunpowder. Ja, så kommer der en stak gang, ja. Nej, så tager den alt gunpowder i din inventory ind. Gør den det? Oj, nu tager du lige for den her kiste, ikke? Ja. Så tager du en... Du tager en stak i hånden, ikke? Ja. Venstreklipperen. Så holder du shift ind, og så dobbeltklikker du på den anden stak. Eller trippelklikker eller andet, og så ryger alt gunpowder bare ned i din inventory, der kan være. Ah, okay, det vidste jeg ikke om ting. Så gør den, når den skal ud igen. Det er faktisk smart, det vidste jeg ikke lige, der var en ting. Det går en lille smule hurtigere, vil jeg sige. Ja, det kan jeg godt se. Det vidste jeg jo ikke, der var en ting, vel. Sådan der. Det er pænt. Så skriver vi det her også. Og så går vi lige skal... Kan man ikke farve det på en eller anden måde, når man gør det? Jo, så søger bare med dig på den. Det skal være hvidt. Jeg er ikke noget hvidt. Altså, lav den her op. Så går vi sådan her. Betaling her. Så går vi sådan her. Nej, ikke der. Og så sætter vi en man til på den anden side. Nej, så er det bedre at lave en betaling her, så der er en pil ned, kan man ikke? Det kan man ikke. Ikke lave pil ned, kan man? Tror jeg. Jo, det går. Jo, måske. Hvordan? Hvordan laver du pilen ned? Betaling. Her. Så gør vi. Jeg kan kun lave pil op, tror jeg. Hvorfor ikke laver du pil ned? Prøv lige. Så kan du finde en anden kopi herinde. Hvordan fuck lavede du den der? Stregen der. Alt GR. Og så stregen, den der pilen. Det er bare en skråstreg, der vender hver sin vej. Ah, det er smart. Nå, du er her allerede. Hvad? Ja, jeg holder fest her. Hvordan fanden er du der? Jeg er god. Meget. Sådan, så kan man se, hvad der står. Ja. Ui, 7 diamanter. Gør, vi skal hen. Har du en ekstra indertest på dig? Loop. Sådan der. Kæft, det er flot. Det ser lækkert ud. Og 7 diamanter allerede. Så det siger, du har selv solgt 7 stacks gunpowder. Quick maps. Yeah. Hvem er det, der var den? Hvem er det, der var ude og købe på det sorte marked? Kova og Katrine. Okay. Det var simpelthen alt det for denne video. Vi har fået bygget den her fine, fine shop. Og som jeg også har sagt lidt i videoen, jeg kan godt lide den. Jeg synes, den mangler et eller andet. Raketten. Den bare hvid og rød. Der mangler et eller andet. Man kan ikke lave noget mønster i den, det ser dumt ud. Put noget andet. Jeg føler, der mangler et eller andet. Men det er sådan en lille raket, det er svært at gøre den meget detaljeret. Det kan være, at nogen af jer, der har en idé til, hvordan jeg kan gøre den mere. Altså sådan... Ja, men ser mere spændende ud. For vi overvejer at bruge quartz. Det gav lidt mere mønster i det, og der kunne man bruge nogle stærre, sådan lidt forskellige. Men den er bare sådan en grim farve i forhold til. Jeg synes, det er meget mere clean. Det er lidt ærgerligt, at der ikke er stærre og sådan noget i dem her. I don't know. Det kan være, I har nogle gode idéer. Og så har vi simpelthen lavet sådan en her, som Iskonen pointerede lidt, at det gav faktisk ikke nogen mening, det, det den idé, der var. Fordi... det var bare selv, det der billede jeg fandt, der var ikke noget med, at der var noget, sådan noget her. Det er noget jeg tænkte, det kunne være en god idé. Men så fortalte han så, at den her, det er jo sådan en, der er, når de letter for at skrive til månen, eller hvor de nu skal hen. Så det giver ikke mening, at den står på månen. Men det er lige meget. Det er sådan, man kan komme op i raketten, og det ser pænt ud. Så man kan se, man går op her, op ad trappen, op på den her fine platform i raketten. Betaling her, 64 stykker gunpowder for 2 diamanter. 64 stykker gunpowder, sammen med 64 stykker papir, så får man 3 stacks raketter, og de varer altså ret længe, så det er ikke sådan noget, det er ikke rip-off eller noget som helst.
Det, der er masser. Vi overvejede, at vi skulle sælge raketter, men vi overgik ikke til at skaffe papir også. Så tænker vi, nu det må folk selv gøre. Nu har vi noget af det her. Og så er det simpelthen her, man kan betale, og så har vi lidt ekstra kister hernede. Bare, der er noget mere der. Ja. Så er det bare med sådan med AFK, hvis det er. Det tror vi gør lige nu, fordi det, jeg tror, vi kommer til at mangle. Men nogen vil lige se. Man kan se, jeg havde allerede solgt for... Eller, vi har så solgt for 15 eller sådan noget, tror jeg. 15, jeg kan ikke så meget, det var. I skulle have solgt lidt, inden vi byggede shoppen. Fordi det var egentlig meningen, at vi ikke skulle bygge den her shop, fordi at Anders havde snakket om, at han gerne ville sælge gunpowder, men han fik aldrig rigtig bygget det. Og vi gav ham lige nogle dage, så han havde mulighed for, hvis han nu stadig gerne ville, så burde han gerne det. Men det er lige nu, folk mangler det, så vi tænkte, det var lidt vigtigt, at vi fik lavet en shop, så folk kunne købe det. Ja. Og så tænk, så hvis han vil lave på et tidspunkt, så kan vi jo, så kan han jo bare lave lidt billigere i priser, så folk går til ham. Og så har vi nok solgt det, vi nu behøver at sælge, og så kan det bare stå som sådan en fin bygning i sporen. Jeg kan meget godt lide, I kan gerne sende mange af et eller andet, men hvis jeg har nogle gode idéer til det, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Jeg kan meget godt lide det her, vi finder på her med, at kunne være lava, og så det med bålen, for det giver noget ild. Så der skal være noget ild herovre måske. Ej, det giver måske ikke nogen mening. Hvis du kunne lide den her video, så må jeg meget gerne give den et like og eventuelt abonnere på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe, kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så ses vi bare næste gang. Kan du have det rigtig godt? Hej hej!